Vi skulle have lamper af det der med, der nødte fra den. Nå. Kan du klare den? Ja, nu skal vi lige... Så kommer vi nok lige på de blå lige fra. Hvad siger du? Blå? Ja, blå. Okay. Så skal vi have en, der hedder rundt blå. Jeg har jo fået tingene ind nu, rigtigt? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, Ja, vi har sat sovende på. Ja, vi har sat sovende på.
Ja, det er sgu mange. Jeg må hellere sidde snart på kommunikationen. Plakater bliver mange. Hvor de ligger de her bakker henne? Ja, de er der. Jeg vil se bakkerne heroppe. Lukke. Ja, det kunne vi have været i, men det kunne vi ikke komme på fuldbordet.